Tommy, kan du så komme væk derfra? Jeg anbefaler, at du tager Casey's underbukser. Undskyld, Takano, men i dag er jeg ikke den, der tager billeder af små piger. Nå, hvis du ikke hører efter mig, så affyrer jeg bare bomben. Kom så, affyr bomben. Må vi ikke lege lidt mere nu? Kom nu. Hvem fanden er det? Hvad laver de der? Er det ikke som Billardens medhjælper? Kom så alle sammen. Tag på ham der, så tager jeg kuglerne. Ja, det behøves vi overhovedet ikke, for jeg har en hel her med politimænd. Kom så, drenge. Hvor er det bare nice lavet, mand. Det der, de kraftedeme for stræk, mand. De kommer jo bare. Affyr så den bombe. Hvorfor skulle vi dog det? Vi får jo ikke engang lov til at lege lidt mere. Skider vi da ikke at hjælpe. Jeg skal gå og lege lidt mere, drenge. Hey, kom tilbage. Jeg giver et blow for det. Bare rolig. Jeg har et andet plan. Kasai. Eat shit and die. Hvad er det for noget, han holder deroppe? Jeg redder dig, Gajan! Tommy? Jeg er for lækker til det her shit. Hvad fanden er det for noget, mand? Hvorfor kan Tommy ikke dø af en lille bitte kugle? Mand, hvorfor fanden kan vi ikke få lov til at se den pik? Vi får aldrig lov til at se Katie's pik, når de er her og spærrer for ham. Sådan noget lort. Hvem ved? Måske får vi aldrig lov til at se den pik eller noget som helst, fordi de spærrer vejen. Mand, Nipar. Mand, jeg vil se den pik. Jeg vil se den, for helvede, mand. Se det i øjnene, vi kan aldrig få lov til at se den. Måske er der én ting, vi kan gøre. Måske. Ja, nu har jeg det. Hej, frække politimand. Må jeg godt spørge dig om noget? Okay. Hvis det handler om hash, så vil jeg gerne have noget. Jeg giver gratis blodjob. Så må jeg hellere komme med. Kan jeg få lov til at høre noget om tikstikler? Ja, du får alt at vide om tikstikler. Hvor blev de andre af? Kan vide, hvor de skulle hen? Jo, ser du. Katie har nogle magiske underbukser, så man kan få med stærke muskler af det. Hvad for noget? Findes det overhovedet i virkeligheden? Det vidste jeg jo slet ikke. Ja, jeg vidste heller ikke, der var sådan noget her i virkeligheden, men det er der åbenbart. Den her ur her, siger min mor, den er meget magisk, men det er den åbenbart ikke så. Og underbukserne er meget magiske, så man kan få muskler og sådan noget. Hvad for noget? Min mor har sagt, at mine briller var magiske, men så må hun åbenbart have løjet for mig. Nu får jeg helt lyst til at slå hende ihjel. Og så kan man få rigtig store muskler af det, og rigtig store faste baller. Ja, men min mor har sagt, at min kasket, den er magisk. Så det vil sige, at Katie har magiske underbukser. Wow. Hej drenge, hvad så? Hvorfor gik I lige pludselig fra mig? Er der noget galt? I ser dårligt ud. Katie, som din bøsseven spørger dig, er dine Bjørn Borg underbukser virkelig magiske? Ja, og er det rigtigt nok, at dine underbukser kan gøre sådan, at testiklerne bliver større? Ja, og gør underbukserne overhovedet stærkere, og kan man score masser af damer af dem? Nej, det er det ikke. Det er bare nogle Bjørn Borg underbukser. I tror vel ikke på sådan noget pjat, vel? I kigger ikke så meget på mine underbukser. For dine underbukser tilhører os. Lad mine underbukser være. Kom så, jeg vil have de underbukser. Det er mine smukke underbukser. Lad dem dog være i fred. Kom så med de underbukser. Jeg skal have større muskler. Jeg fik den. Ja, sådan. Nu kan vi se hans pik. Kajan.
Wow, det var godt nok tæt på. Klokken er snart 1. Og hvordan har du det, Katie? Og jeg tror, jeg skal kaste op. Jeg fik mandesex lige før. Ja, du fik godt nok reddet rundt der. Men se på den lyse side. Du fik da noget for det. Mhm. Og ja, og du fik mandepik for det. Det skulle da ret godt. Altså, for min smag er det altså. Jamen, hvad skal jeg sige til min mor? Jeg har fået en helt pikmærke. Bare sig, at det er fra din far. For så får han skylden for det. Nipa. Men Katie, tror du nu, at Bjørn Borg-underbukserne er magiske? Ja, ellers så vil jeg ikke have løbet så hurtigt væk fra jer. Men I skal have en tak for hjælp, for I advarede mig. Mhm. Ja, for du er godt nok dum, for du gad ikke at høre efter os. Ja, det har du godt nok ret i. Men Katie, må vi ikke få lov til at få at se din pik nu? Jo, selvfølgelig. Værsgo. Katie, jeg tror desværre ikke, du har nogen altså pik. Hvor er det bare nuttet det der. Jeg får helt lyst til at tage den med hjem. Bare rolig, Katie. Det gør slet ikke noget. Du kan bare få de her Anna-underbukser på. Fuck, hvorfor fanden får jeg en kusse? Kom, det er min. Kom så med de underbukser. Jeg siger det kun én gang. Nej, det er mine. Kun mine. Hanje, du skal sørge for, at du får underbukserne væk fra de 3 personer. Nej, det tør jeg overhovedet ikke. Ellers så kommer de bare og slår mig ihjel med deres store tissemænder. Hvorfor? Nej. Nej. Kom så med de underbukser. Jeg vil have dem. Kom så. Kom nu for helvede. Jeg vil have dem. Kom nu. Giv mig den.